Er der nogen herovre i... Det er nemlig også lidt en pigetime. Hvor gammel er du? 12, ja, det er helt perfekt alder. Sådan der, og så er der en der til farfar har du taget med der, ja. Kan du så, skal jeg tage den halv, så tager jeg den anden halv? Hvad siger I til den? Der er ikke nogen, der er ved at besvime eller noget, er det ikke rigtigt? Det der er så fantastisk, sådan en tyk ting der, det er, at det er godt bare komme ind med alt det der. Ja, ja. Og hvis der også var en mikrofon med, så begynder det altså at blive rigtig, et rigtig show. Det er skide godt. Og du tager øl med, eller hvad er det? Så lige var mand, ja. Og så lige en mikrofon. Hvad siger I til den aktie om Morilla? Hvad siger du, søde pige? Den er stærk. Ja, på sådan en fin måde, er det ikke rigtigt? Jo, man begynder at svede. Hvad siger du? Synes du også, den er stærk? Jeg skal lige lidt her. Hvad siger du til den? Den er stærk. Hvad siger frøken der? Den er meget stærk, jeg har lyst til at smide tøjet. Er det rigtigt? Ja. Men der er... Altså, som sagt, så kan de fylde på utrolig mange. Jeg tror lige, jeg skal lige have noget vand, fordi det er jo grønt.